Velkommen til Ha' en god dag-gruppens inspirationslager, hvor du finder inspiration til personlig udvikling, så du og andre kan få rigtig mange gode dage. Vi får alle udfordringer i vores livsforløb, hvor nogle er mere kritiske end andre. Her kan du finde inspiration til at møde dine store og små udfordringer med gode løsninger. Det kan være en video, en metode eller en artikel, der inspirerer dig til at træffe det helt rigtige valg til at løse den aktuelle udfordring. Siderne henvender sig til alle, der har adgang til en smartphone, iPad eller computer, og som har mulighed for at logge ind på www.haengoddag.dk. Der er rigtig mange sider, og der kommer hele tiden nye til med masser af inspiration. Men det kan være svært at finde frem til lige netop det, som du søger. Derfor søgefunktionen. Vi har valgt søgeordet udfordring. Det skrives ind i søgefeltet her, og bagefter så trykker du på knappen søg. Vi er nu inde på siden med søgeresultaterne for søgningen udfordring, hvor vi blandt andet finder resultatet udfordringer, som er skrevet 2 gange. Du kan nu vælge, hvilken af søgeresultaterne du vil vide mere om. Der står et procenttal i parentes. Jo højere procenttal, desto mere relevans er der i forhold til søgeordet udfordring. Vi vælger udfordringer og lader cursoren pege på beskrivelsen lige før parentesen med procenttallet. Når du ser, at cursoren har fundet linket til siden med udfordringer, så venstreklikker du med musen. Vi er nu kommet til siden med udfordringer, hvor der først er en kort introduktion til emnet, herefter et afsnit om, hvad finder du her. Her står i punktform de emner, som vi har skrevet ind under begrebet udfordringer. Her har vi delt udfordringerne op i henholdsvis forudsete og uforudsete udfordringer, som bliver uddybet på de underliggende sider. Du kan vælge at se emnerne på 2 måder. Hvis du vælger linket under hvad finder du her, så kommer den næste side op i et nyt vindue på din computer, iPad eller hvad det nu er, du bruger. Vælger du forudsete eller uforudsete udfordringer i venstre margen, så kommer den næste side op, men dengang i samme vindue. Du kan måske også blive inspireret af nogle af de andre emner i venstre margen, som kommer op, når du klikker på emneordet, f.eks. visioner, mål, kreativitet, beslutninger osv. Du kan altid se, hvor der er på siderne. Her står emnet udfordring, som hører under hovedemnet om handling, som igen ligger under emnet om siderne, der findes på forsiden. Lad os se, hvad der kommer frem, når vi trykker på forudsete under hvad finder du her. Siden er nu åbnet i et nyt vindue, og du kan gå tilbage til det tidligere vindue ved at trykke her. Siden er bygget op efter samme mønster som de øvrige sider med en kort introduktion og et afsnit, hvad finder du her, hvor du også kan gå videre i din inspirationssøgning. Du kan også vælge at kigge på nogle af de andre emner, der ligger i venstre margen under begrebet om handling. Lad os se, hvad vi finder under uforudsete udfordringer ved at trykke på ordet i venstre margen. Og du kan jo så stadigvæk se, hvad der er i sidestrukturen. Den her er igen opbygget på samme måde som de andre, og du kan se, hvad der er af yderligere inspiration på denne her side. Du kan altid søge på et nyt ord fra alle sider. Når du har fundet, hvad du vil søge, så kan du for eksempel udskrive det eller kopiere det fra ved at trykke på printer-ikonet. Siderne udvikles hele tiden af medlemmerne i Ha' en god dag-gruppen. De hjælper med at kvalitetssikre indholdet, og de medvirker til, at indholdet er aktuelt og relevant. Det sker blandt andet med månedens tema, hvor du i højre margen har denne måneds tema, og i venstre margen finder du tidligere måneders temaer. Vil du se de senest tilføjede sider, så peg på nye sider. Ved at trykke på sitemap finder du en sidestruktur, som giver dig et rigtig godt overblik over de mange sider, der findes. Du kan selv blive medlem af enten Facebook eller LinkedIn-gruppen. Begge grupper er åbne for nye medlemmer, så meld dig ind, hvis du har lyst til at deltage. Se mere om det ved at trykke på tasten om os øverst på siden. Husk, at indholdet på disse sider er gratis, så du vil gerne anbefale dem til andre. Mange tak for din opmærksomhed og rigtig god fornøjelse.